Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Detective Pikachu. Som altid må I gerne efterlade et like, og hvis I kan nå de 200 likes, så bliver jeg super, super glad. Og i dag skal jeg spare på et spørgsmål fra Sabine Hansen, der spørger, hvad er det bedste, du har smagt? Tror det er chokolade, eller sådan nogle risruller med alt muligt grøntsager og frugt i. Det er lækkert. Nå, lad os hoppe tilbage til spillet. Hvis I gerne vil have jeres spørgsmål med, så kan I stille mig nogle spørgsmål. Og det, så prøver jeg at tage dem med. Pikachu siger et eller andet. Still one more and not much time. Come on, Tim. We need to find where they're gonna use R. Okay, vi skal finde ud af, hvor R bliver brugt her. Hvad med, vi går op og snakker med Emilie igen? Jeg troede, vi havde fundet alt R, men nu viser det, der er endnu en gemt en. Keith gav os en seriøs gave, farvelgave. Gjorde han ikke det? Vi blev nødt til at finde den hurtigt, men hvor kunne den være? Lad os se. Det gør, at vi kan gøre vores søgning lidt mindre. Hvordan? Hør nu her. Vi bliver nødt til at bruge vores deduktive kræfter igen. Vi har fundet vand og gas ved trappen og de forskellige madsteder. Jeg tror ikke, at skurken vil gemme det sidste R nær de steder. Så hvor kunne det ellers være et sted, hvor R kunne blive gemt? Jeg tror altså, ja, jeg skulle til at sige, at det er tæt ved springvandet. Det tror jeg også. Lad os tjekke det ud. Ja, lad os komme i gang. Jeg kan vide, om der sker et eller andet vildt til sidst, og Mewtwo kommer og redder os. Jeg håber, det er Mewtwo, der har reddet Harry eller sådan noget. Tim, har du fundet alle R-typerne? Jeg var i stand til at finde tre typer, men der er åbenbart en mere. Og det er information, Holiday har fået ud af Keith. Åh nej. Jeg skal gøre mit bedste for at finde den, men jeg tror, det den sidste R er gemt et eller andet sted her. Og jeg skal nok hjælpe dig med at prøve at finde det. Please, vi har brug for din hjælp. Okay, Tim. Nu så finde det sidste R. Giv mig et råb lige af mig, hvis du tror finder et sted, hvor du tror, det er gemt. Jeg tror altså virkelig, det er gemt herovre. I think it is here. Det er ikke et dårligt sted, men jeg tror måske, det vil gå et sted højere op for at sprede R. Hvad? Heroppe, eller hvad? What? Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Heroppe, eller hvad? Klokketårnet. Det vil give god mening. Det er højt nok, og det er i hvert fald et landmærke. Ja, lad os tjekke indenfor. Tim? Er der R inde i klokketårnet? Det tror jeg måske. Vi har kun 10 minutter tilbage. Vi burde skynde os. Og så smutter vi ind. Hvad kommer der til at ske nu? It's too exciting. Look at that. This thing is huge. Det er en bombe. And it could really cause mass panic too. We can't let this thing get triggered. Amelia, there's not much time. Could you contact Inspector Holiday? We'll try and see if we can stop this machine. Yes, absolutely. I'll make sure to get him here right away. Please be careful. Okay, nu skal vi disarmere maskinen. Aha. You ready? Let's do this. Where should we start? It looks like it's supposed to mix the liquids on either side in the central tank. This machine looks important. Let's open it up. All right. Okay. Jeg ved, om vi skal søge, om det er quick time events det hele, eller om vi skal gøre et eller andet. Wow. The culprit definitely put some effort into making this thing. Come on, let's disarm it. Huh? You know how to do that? I think I've got the basic idea. I know how to handle most varieties of machinery. So, let's do it. First, we need to take out these screws. Are you sure? Trust me, I don't call myself a great detective for nothing. Okay. Vi skal tage skruerne ud. Og jeg ved, om det ender med, at Pikachu skal bruge strøm her til sidst. Det er nu ikke kun endnu for at ødelægge det hele eller et eller andet. Okay, hvad så? It's this type. All right. Pull the cable connected to the machine. Okay. Okay, og hvad så? Pikachu, the time! Don't panic. This is... Tim, I've got it. The machine will stop if we push the four buttons in the order they light up. First, press the red button at the center, the one that's lit up. Okay. Blå, grøn, gul. Blå, grøn, gul.
Så der er to tilbage, gætter jeg på. Lilla, blå, blå, lilla. Lilla, blå, blå, lilla. Grøn, gul, gul, grøn, gul. Grøn, gul, gul, grøn, gul. Var det det? Hvad så? It stopped? Yeah, we're safe now. Uh-huh. Det tror jeg ikke. Hvad nu? We did it. You really did know how to disarm that machine, Pikachu. Yeah. They had an article about this stuff in last month's detective journal. What? Detective journal? That was a joke. All great detectives have this kind of skill. Oh, fed joke. Uh-huh. Okay. Hvad så? All right. Time for a final thought. In all the cases we've solved, there was one where Keith tried to directly cause you harm. Which one was it? Okay, hvilke ting får den sande skurk til at dukke frem? Altså, jeg tror stadigvæk, at ja. Keith prøvede at dræbe os. Yeah, that's right. You were involved in an accident that was all set up by Keith. Mm-hmm. But in order to cause that accident, Keith needed time to prepare beforehand. So how do you suppose he was able to do that? Is there a clue that could let us know? Nå, hvem kunne... Hvordan får vi vide, hvem den sande skurk er? Altså, Keith fik information fra en eller anden mastermand. Keith must have been working with some kind of mastermind. That's how our information was leaked. There were only three people who knew we were headed to GNN. And I'm not including Amelia. Ethan, Roger, and then Mako. Mm-hmm. I think the mastermind has to be one of those three. Is there any definitive testimony that shows us who it is? Roger Clifford sagde, at Pikachu ikke kan bruge angreb. Jeg synes også, det var mærkeligt, at han sagde det. Altså, jeg synes, det er mærkeligt, det der med, at han ved, at Pikachu ikke kan bruge angreb. Hvor ved han det fra? Var det ikke mærkeligt? Det prøver vi lige at prøve på. Ja, det synes jeg var mærkeligt. You know, Keith was the only one we told that I'm not able to use any moves. So, the person with that information has got to be the mastermind behind all this. Hmm. Then that can only mean... A bolt? Of brilliance! The culprit is Roger. We need to let everyone know. Yeah. Why are you in such a hurry, Tim? Boom, boom, boom. Roger. Oh no, Amelia. She's filled me in on what you're doing. I understand you've captured Keith. And now you've managed to wreck my machine. That's quite an accomplishment. Tim. Don't bother with me, just... Listen up. Open the valves on both sides of the machine and start it up. Roger, how can you do something like this? Just get moving. Let go of me! Jeg gør Pikachu nu. I just need to turn this handle, right? Right. You completely destroyed the circuitry, but it can still be activated manually if you open the valves. Clever of you to have a failsafe. By the way, hvad vil du gerne spørge for at distrahere Roger? Lad os spørge om R. Why smuggle R in the first place? Are all detectives this inquisitive? To seize control of the world. What? For starters, I needed to make GNN the most influential TV station in this city. Hvad skal jeg ellers spørge om den her ting? Why are you targeting the carnival? Less talking and more turning.
But I suppose this will be our last conversation, so I might as well say. It's because I'm gathering data for R. There aren't a lot of opportunities where so many Pokemon are in one place. Besides, if GNN gets the scoop on the chaos, it'll help our reputation that much more. And once I accomplished that and GNN was in my power, I could use it to control all the information in Rhyme City, meaning this city is mine to rule. But of course, a plan like that needed money, you know? That's so wrong. What's wrong is you two interfering in my plans. I have Mewtwo cells, fortunately, so I can make as much R as I need. Anyway, where'd that Pikachu go? Emilia, over here, hurry! Blast! I let my guard down this time. But your Pikachu can't use electricity, now can it? Which means you are no match for me! Noivern! Come! No! No! Tim, hold on! Huh? What? Whoa, hvad sker der? Og han har brugt R på den. His eyes are red. He must have used R. I'm not sure. It seems too calm. Very good, Tim. So what do you think of the new and improved R? What do you mean? This new version allows the Pokemon to recognize its partner. Do it, Noivern. Oh, nej. Uh-oh. It's trying to break the tank. Not so fast. Tim, stay back. Jeez, Pikachu. Won't let you. Kom nu, Pikachu. Kom nu. Åh, så kan vi hjælpe Pikachu. Kom nu. Kom nu, kom nu, kom nu, Pikachu. Pikachu! Oh no! Pikachu, are you all right? Thank goodness, he's awake. Nå, lille Pikachu. So I guess that means the case is closed. We still need to get the cells. This should be the last of them. It's over. You did good, Tim. Thank you. Let's go. Klar det. Og hvad sker der så? Finder vi Harry? Eller er det et nyt mysterie til en anden gang, eller hvad? Who knows what would have happened if it weren't for you guys. Your help is much appreciated. It's an honor. But, you know, we also had an awful lot of help, too. Nah, it was your detective work that saved the day. I'm so surprised. I never expected him. But if you told me that it was Mr. Graham, now that I could have believed. Thank you, Mako. You know I can hear you. Here you are, just like I promised you. Indeed. Thank you. So, that means it's my turn now. We don't have much time. Have you decided on which one to choose? Yeah, I've made up my mind. So be it. What? Så bliver han sikkert en normal Pikachu igen. Til gengæld kommer Harry tilbage. Eller hvad? Pikachu, what's wrong? Mewtwo! Tim, Mewtwo,
nose hairy. Pikachu! There is no need to worry. Pikachu is only asleep. He will awaken in time. Hold on! Your father, Harry, is still alive. You will find him eventually, provided you do not give up. But what happened to him? Wait! Mewtwo! Hvad? Hvad? Pikachu falder omkuld, og så tog jeg tilbage til min fars lejlighed. Nå, hvad sker der? Pika. Pika, Pika. What's up, Pikachu? Pika? What? Yeah. What's going on? Don't you understand me anymore? Pika! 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 Oh, no. I think the knock. Is it because you pushed yourself too hard yesterday to save me? Pikachu! Aww. Eller hvad? Blah! I got you! Okay, fedt. Oh boy, that was a good one! No, that wasn't good! Don't let something like that upset you. You're a detective. I'm not upset. I knew it was just a prank. Oh, just did prank you now? Room. Well, get used to it. I'll be taking care of you for a while. Taking care of me? Well, what's next? Searching for my father. Hopefully, with the great Detective Pikachu as my partner. All right, now you're talking. Let's go, Tim. Yeah. I've gotta admit, I was surprised. I didn't think you could pull off a Thunderbolt. Thunderbolt? What are you talking about? You don't remember? You saved my life. Oh, yeah, that's right. I guess I do remember saving the day. Of course you do. More importantly, I made you tear up just now, didn't I? Åh, det var en fin slutning. Nå, Mewtwo sagde, at Tim nok skulle finde hans far, hvis han lovede aldrig at opgive håbet, fordi han er derude. Men det var det. Det var seriøst bare det. Ej, det var en ret fed. Slutningen var ret godt skrevet. Det er mega fan af, at de lige lavede sådan en bait and switch der. Det var rigtig nice. Ej, ret fin slutning. Jeg ved ikke, om jeg er sådan super glad for de 10. Det er sjovt, de to sidste baner tror jeg ikke, jeg var så glad for faktisk. Men resten af spillet kunne jeg faktisk rigtig godt lide. To sidste baner var lidt irriterende. Der skulle man bare snakke med lidt for mange mennesker, synes jeg. Men ellers synes jeg, det var mega fedt spil. Men ja, man skal vide, hvis man skal spille det her spil. Det er sådan et gå rundt og hygge sig og snakke med folk og se cutscenes. Der er ikke så meget spil. Men ja, det er Detective Pikachu. Og hvis mit kamera vil lige skifte her. Det ser sådan her ud jo. Men ja, altså jeg så det i, tror du Elgiganten havde det forholdsvis billigt. Men ja, jeg er ret oppe at køre over det. Det er okay, det er et okay spil. Men nu har jeg jo set det meste. Jeg ved ikke, hvor spændende det er faktisk at spille det selv. Det ved jeg faktisk ikke. Nu har man jo set det hele. Okay, man kan også spille det på sådan en helt easy mode, hvor vi sikkert har fået hints, når vi ville. Nå, nu er det spændende. Jeg tænker lidt, at vi skal se de her cutscenes færdige, fordi det kan være, det er lidt ligesom Marvel-filmene og sådan noget, at der er et eller andet hint til sidst om, hvor at Harry er. Jeg havde lidt håbet, at vi ville se Harry. Men det er ret nice, at Mewtwo, han var sådan god. Han ville bare gerne have, at de der celler blev fundet. Jeg ved, hvorfor han ikke selv gjorde det. Han var en kraftfuld Pokémon. Det burde han have været i stand til. Han har en gode stemmer, de havde. Okay, det er de japanske stemmer. Nå ja, man kan sætte hele spillet til japansk. Og så kan man have engelske undertekster på. Så man kan faktisk spille det på japansk. Det er ret sejt lavet. For dem, der går rigtig meget op i det. Det er jeg sådan lidt ligeglad med. Jeg vil helst bare høre det på engelsk, faktisk. Jeg ser ikke så meget anime og sådan noget. Faktisk, jeg ser det slet ikke. Hvad har jeg for noget anime, har jeg set? Jeg har set Samurai... Afro Samurai, og det er nærmest ikke engang
anime, og så har jeg set... Jeg ved heller ikke, om man kan sige det, Chihiro og Heksene og alle de der film, dem har jeg set. De der Studio Ghibli-film, men jeg ved ikke, om man kan kalde dem anime. Jo, jeg har også selvfølgelig set Pokémon-serien, da jeg var lille. Men jeg tror kun, jeg har set en sæson eller to af det, så det er faktisk ikke særlig meget, jeg har set af det. Har jeg flere sjove ting, jeg lige kan vise frem, når jeg nu kører credits? Sådan plejer det at være, når et spil slutter, så prøver jeg at vise ting frem. Jeg elsker bare, når jeg ikke kan finde mine ting. Det er super godt. Det er derfor, jeg stod der og stenede så lang tid. Sådan er det. Jeg skulle bare lige til at sige, at hvad for nogle Pokémon-spil, jeg har, som jeg ikke har gennemført endnu. Jeg har egentlig også Fire Red. Det er egentlig dårligt, jeg ikke lige tog det frem. Ja, jeg havde egentlig tænkt mig, at jeg gerne ville have gennemført det her på et tidspunkt. Det må lige se, om jeg nogensinde får tid til. Men ja, nu hvor jeg har gennemført sort, så vil jeg faktisk gerne spille det her også. Og ja, så har jeg nemlig Pokémon Platinum deroppe, men jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke lige kan finde det. Så ikke, jeg skulle tage nogle, spil ned og vise jer. Nå, tilbage igen. Ja, når I sidder her stadigvæk, selvom jeg går og sådan noget. Ser credits. Det credits er det sjoveste i spil. Det er det faktisk okay spil, det første af dem. Jeg har ikke fået gennemført det her endnu, men det har jeg købt. Så det er sjovt, det her The World Ends With You er også en perle til DS. Jeg samler ret meget DS-spil. Jeg synes, DS-maskinen er mega sjov at samle til. Det er ret fedt spil. Mit yndlings Tetris-spil, der nogensinde er udkommet, det er det her spil. Super godt og sådan meget Mario-relateret. Hvis I kan finde det her, det er seriøst mit yndlings DS-spil. Eller Tetris-spil. Helt vildt godt. Kirby Mass Attack. Super fedt Kirby-spil, jeg også over at gennemføre på et tidspunkt. Jeg elsker WarioWare-spillene, og WarioWare Touched er super, super fedt. Hvis I får mulighed for at prøve en af WarioWare-spillene, så prøv det. Det er de mega, mega grinerne, de spil. Så har jeg det her meget mærkelige spil, hvor det er Prinsesse Peach, som er helten. Og det er sådan et Mario-spil med Peach i hovedrollen. Jeg har aldrig spillet det. Jeg købte det bare mere for at have det i sammenhængen. Så jeg ikke spillet det. Og så tror jeg, mit yndlings Pokémon-spil, det er Pokémon Soul Silver, som jeg har gennemført på kanalen. Super lang serie, som I kan tjekke ud. What do I have more? Ja, det er egentlig lige noget af det, jeg vil vise jer frem her. Det virker også som om, at creditsene har kørt lidt. Har det ikke det? Og ja, der er rigtig mange, der stadigvæk spørger, hvordan i alverden jeg optager min 3DS. Altså, min 3DS ligger lige hernede, men jeg tør ikke tage den op nu, fordi... Der er simpelthen for meget ledninger sat til den. Jeg har en oplader sat til, så er et lydestik sat til, og så har jeg et USB-stik sat til, som går ind i min computer. Og det er derfor, jeg sidder og ser på skærmen her, hvor jeg også optager. Så ser jeg billedet fra min 3DS, som bliver proppet op på skærmen. Så det er sådan, jeg optager. Der er simpelthen et program, jeg har på min computer, som forstår det billede, der er på 3DS'en, og det bliver så sendt ud af min 3DS med et kort. Og måden, jeg fik fat på det, det var simpelthen det, at jeg har sendt min Nintendo, min nye 3DS, eller min nye 3DS, den har jeg sendt til Japan, hvor der er en gut, der har simpelthen åbnet min 3DS, og så installeret sådan et optagerkort på den. Og det er han nærmest den eneste gut i verden, der kan, og det tog lang tid, og det kostede vist over 2.000 kroner at gøre, så det er ikke billigt at få gjort. Så der er mange, der spørger, hvad jeg gør, og nej, jeg emulerer ikke, eller sådan noget. Det her, det er min 3DS, især på skærmen. Det er også det, der er fedt med alle de der spil, som jeg har spillet af Pokémon-spil. Jeg har rent faktisk de Pokémon'er. Jeg kan vise dem frem og alt det der. Det er mine. Det er ikke sådan noget emuleret fis. Nå, har vi noget her til sidst? Har vi noget? Nej, det har vi sgu ikke engang. Det kan være, hvis man gennemfører det rigtigt, man ser en eller anden cutscene eller sådan noget. Det må I lige skrive, om det passer.
View Pika Prompts. Okay, så kan man vælge Pika Prompts. Okay, så kan man vælge de forskellige ting, som Pikachu gør. Nå! Jamen, så er det jo her, der jeg nok bare siger tusind tak, fordi jeg har set med. Jeg er virkelig ked af, at jeg ikke nåede at få den der detektiv Pikachu. Der er simpelthen gået et eller andet galt med min forsendelse. Jeg håber virkelig, at jeg får den. Så må jeg lige tage et billede på Instagram eller sådan noget. Så må jeg lige gå ind på Instagram og følge den. Og så vil jeg gerne have, at I lige selvfølgelig efterlader et like for en fed serie. Jeg håber, jeg kunne lide den. Det er lidt et andet spil, end jeg plejer at spille. Og så selvfølgelig skriv mig nogle flere spørgsmål, så prøver jeg at tage dem med i en ny serie. Og så til sidst vil jeg så gerne sige, tjek lige nogle af mine andre serier ud. Jeg har ret mange serier med spillere. Jeg håber selvfølgelig, I vil se dem. Og så ses vi i næste serie. Hej hej alle sammen, og tusind mange gange tak, fordi I har set med. Hej hej!